i de sidste dage her har vi gået og sat skråstolper op, som er den del af konstruktionen, som støtter stolperne, så de ikke får et tryk ud af, når der først kommer væk på taget. Og det er en proces, hvor vi har fået dem delvist produceret på værkstedet. Men vi skal stadigvæk bruge nogle mål, så vi kan tilpasse dem på stedet. Og et af de mål er, at vi skal have længden af stolpen, og derefter så skal vi have to mål i toppen, så de går op mod åsen deroppe. Og vi bruger som udgangspunkt den forsats, som sidder i toppen, til at måle efter. Og det er det mål, vi så fører over på vores rå skråstolpe, som ligger på to bukke. Og ud fra det, så kan vi så producere den, mens den ligger på bukken. Lave det arbejde, der skal gøres. Derefter har vi den over med kranen, sætter den, tilpasser den en lille smule på stedet, sætter den, så den passer med lodsnittet. Og derefter bliver den gjort fast ned til underlaget og ind til stolpen. Og så er det sådan set en stolpe sat, og så er det forfra igen.